Velkommen til den her lille video her, til den her lille vlog, som jeg er faktisk udenfor, hvilket er fucking fedt, fordi jeg nyder lige de sidste solstråler lige her, fordi de har faktisk slået utrolig pissevejr, for at se det rent ud, i de seneste 3 uger her. Så stakkels den, der faktisk går på ferie allerede fra i går, hvor det lige var den sidste her dag, hvor der faktisk er noget sol. Lige pt. Så er jeg faktisk ude ved en sø lige nu. Jeg er i Hove, lige pt. Og så kan jeg næsten gætte, hvor fuck jeg egentlig er, hvis jeg lige viser det her, ikke? Altså, det her, ikke? Fuck, det er fedt, ikke? Og så tilbage til mig, ikke? Fuck, det er fedt. Hvad der lige pt. Kommer, hvad jeg egentlig kan fortælle lige pt. Så kommer der de forskellige ting på kanalen selvfølgelig, til dem, der selvfølgelig ikke skal misforstå, hvad ja, du mener, der kommer forskellige ting, ikke? Altså, det må du da lige komme ind til sagen, altså, det skal ske. Jo, det skal jeg fortælle dig. Kurt, Peter, eller hvad fuck det nu er. Altså, det der kommer til at ske på kanalen, det er lige pt, at der kommer mest, mest og mest, altså der kommer i hvert fald Borderlands 2 pt på kanalen i hvert fald, fordi det er et ret, hvad kan man sige, det er ret nederen, eller det er det ikke, men det er ret fedt, ved det spil. Og det er en lille smule svært at finde hoved og hale i med det der minikort der. Det er pc. Hvad fanden, der er en gedde? What the fuck, der er en gedde? Nå, den skidt fisk alligevel, det er fint. Men ja, altså det er fint. Altså det er okay. Og det lagger ikke så meget, som det har gjort i det sidste video, jeg faktisk har lavet lige pt. Så det er jo fedt. At det så ikke lager på den måde, som det er i skallen, når jeg selvfølgelig vil optage og sådan noget. Jeg vil gerne have det sådan, at det kører smooth hele vejen igennem, som det skal. Så det er jo fint, at det så ikke lager i min optagelse. Så det er jo fint. Det eneste, der er faktisk noget helt andet er, det er den eneste, der faktisk ved, der egentlig faktisk skal ske lige pt. I det real life, lige pt. Inden, eller udover selvfølgelig YouTube, det er faktisk, at det er muldyret, aka Samuel, der faktisk ved, at jeg faktisk har fået iPhone 6 Plus. Og det er faktisk en fed tatovering, det er faktisk en tatovering, var det det, jeg skulle til at sige, what the fuck? Det er faktisk okay, mobiltelefonen. Det er det faktisk. Eller okay, det er faktisk en awesome fed mobiltelefon, og den er jeg bruger lige pt. Til at faktisk at filme på, men den her, så jeg håber selvfølgelig, at man kan se, at den her optager i fuld HD. Hvilket så også gør sådan med den anden telefon, jeg havde, som for eksempel iPhone 6. Der var det så, at man, at jeg kunne, hvis jeg skulle se en film på YouTube for eksempel, eller bare en video, er det så mere, der kunne jeg kun se det i opløsningen af 720 pixels. Og her kan jeg se den i 1080, altså i fuld HD, på den her. Så man kan godt mærke forskel. Og se forskel. Fordi jeg kan se alle mine videoer i 1080, men det kræver så også lidt mere internet, til jeg kan se det. Så jeg vil nok anbefale, hvis I skal se nogle videoer i 1080 på, selvfølgelig en mobiltelefon, der kan optage i 1080, altså i fuld HD. Hvorfor siger jeg bare fuld HD? Jamen, så skal I nok have fastnet eller et eller andet, fordi det er rimelig svært. Og så betyder det filme, så eller ikke filme, men altså bare se en film uden lag i sådan en høj opløsning som det her. Så ja. Jeg ved ikke, om der på et tidspunkt kommer på min kanal, at jeg faktisk kommer til at lave en slags video. Unboxing af den, fordi jeg har gjort det med min iPhone 6, og hvis I gerne vil se min unboxing af iPhone 6, så kan I gå ind under mine unboxinger som playliste, og der burde meget gerne ligge ind under den selvfølgelig. Hvis jeg ikke så meget før, så har den fået 135 views eller eller andet, fordi det går, og hvorfor jeg ved det og alt det der, så ved jeg, at det går utrolig langsomt for mig at få så store views og sådan noget. Og så kommer den garanteret. Så må du snakke engelsk, hvis det er det, du gerne vil gøre. Nej. Nu har jeg snakket engelsk i godt og vel. Nu har jeg snakket dansk i godt og vel faktisk et år. Og det har jeg faktisk tænkt mig at blive ved med. Så det er måske sådan lidt fucked up, at jeg måske lige pludselig snakker engelsk til folk.
Så ja, det gider jeg sgu ikke. Så umiddelbart er der ikke andet end at sige tusind tak, fordi at I så med den her lille video her. Hvis I godt kunne lide den her video her, nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke falder. Hvis I godt kunne lide den her video, jamen, så husk selvfølgelig at og like den. Andet end selvfølgelig ikke at sige... jo, I kan også subscribe til kanalen. I kan også like eller ja, noget der retning, ikke? Altså. Så. Yes. Hvor det? Vil jeg i hvert fald sige tusind tak, fordi jeg den her lille video her. Hvis I godt kunne lide den, så husk at gøre de der... Alle de der ting, som jeg lige har fortalt jer inden alle det her, ikke? Altså, og så burde jeg måske starte det med det, fordi det er folk, der faktisk bruger i videoer. I kan også, Lasse. Eller det ved jeg selvfølgelig ikke, om du gør, men altså, jeg kunne næsten forestille mig som en dreng som dig, ikke altså? Din kæmpe hater. Kæmpe hat. Nå. Men hvis du godt kunne lide den video, så husk selvfølgelig at like den, for guds skyld. Det vil hjælpe min kanal utrolig meget, hvis jeg gør det, og det vil betyde utrolig meget for mig også, hvis I selvfølgelig også gør det, og så mest mig, og det går så over to år, jeg er, fordi det, ja, altså, det gør det jo sådan set, så, yes, så det hjælper mig og dig, for at, det hjælper dig og mig, at I faktisk liker på mine videoer, det vil hjælpe utrolig meget, som jeg sagde før også, så det håber jeg selvfølgelig, I gør. Det kan godt være tagsene og selve beskrivelsen er tom i den her video, men det er på grund af, at det er selvfølgelig min iPhone, jeg faktisk sidder med lige nu. Eller min iPhone 6 Plus, for at sige det. Så det er måske sådan lidt fucked up, at man ikke kan lave flere tags end bare én tag. Så, men beskrivelsen er der i hvert fald, eller overskriften på videoen. Og til de nye, der kan jeg fortælle jer i de her videoer her. Og det er ikke på grund af din fejl op i, hvad hedder det... I selve, hvad hedder det, i teksten, altså i overskriften på videoen, at det faktisk hedder ude i det danske land. Fordi jeg har jo godt og vel lavet sådan en før, og det er godt og vel et stykke tid siden. Det er faktisk sidste sommer, jeg faktisk har lavet en. Hold da kæft. Så det er nok på et tidspunkt nu, at vi faktisk skulle have lavet sådan en video. Så ja, over det, så kan I skrive i kommentarerne, om I gerne vil have sådan en her lille video, som at I gerne vil vide lidt mere om de forskellige ting med iPhone 6 Plus, og så kan jeg altid skrive dernede om de forskellige ting. Så det kan jeg altid lige skrive i kommentarerne, om vi vil have sådan en video, hvor jeg fortæller lidt om det. Så må bare det igen. Jeg er en gæde. Den er lige dernede. Nej, den er væk. Vi ses meget snart.